findes ingen Gud, et skud i min verden. Gennembrud, vi bliver styret andre. Herude er der ingen der tænker, så de sætter os i linker. Det er noget som kommer udefra. Vores tanker ikke vores. Men er det Illuminati eller andre spiller ude i rummet? Det vi gør, det vi føler, er det planlæg af andre spiller. Lille dyr, helvede jorden. Det sted i rum, munden underste findes. Og som får lov til at komme højst op. Der er ikke noget derude, mennesker zombies. Føler deres system ligesom dyr. Men hvor højt kan du komme op i hierarkiet for at blive den ondeste på denne jord? Vi forsøger, jorden er lavet af andre. Der findes ingen Gud, et skud i min verden. Gennembrud, vi bliver styret andre. Herude er der ingen der tænker, så de sætter os i linker. Der findes ingen Gud, et skud i min verden. Gennembrud, vi bliver styret andre. Herude er der ingen der tænker, så de sætter os i linker. Der findes ingen Gud, et skud i min verden. Herude er der ingen der tænker. Herude er der ingen der tænker. Der findes ingen mening, så du skal finde din mening i en verden uden mening. Så det er svært at finde din mening, for der findes ingen mening. Så du skal finde din mening i en verden uden mening. Så det er svært at finde din mening, for der findes ingen Gud, et skud i min verden. Så de sætter os i linker. Tænker, linker.